skal kun synge første vers, og de sidste 3 linjer er sidste vers. Ellers så bliver Sofie træt i armen. Velkommen til gymnastikopvisningen i Idrætsforeningen Nørhalne, Fremad Nørhalne. Velkommen til jer gymnaster og alle instruktører, som står spændt klar på at vise, hvad det er, I har lavet i løbet af vinteren. Også velkommen til publikum. Det er så fedt at se, at der er så mange, der kommer og ser vores opvisning. Og kære publikum, I har en rigtig vigtig rolle i dag. For jo mere I klapper, jo mere smiler gymnasterne, og jo bedre laver de gymnastik, for sådan er det bare med os gymnaster. Vi starter dagen med at varme op alle sammen, og det er Dorte, der står for det. Hun har normalt zumba hernede hver onsdag aften. Midt i opvisningen har vi en pause. Det er jo ikke en pause, hvor vi ikke skal lave noget, men hvor vi alle sammen skal ud på gulvet og lave noget. Det er Sofie og Ida, som vil lave noget gymnastik med os alle sammen. Så har vi lige en enkelt rettelse til programmet. Det store rytmehold har byttet plads med det store springhold, fordi vi har sådan nogle aktive instruktører, som også har holdt andre steder. Og når det sidste hold har været på gulvet, så vil vi gerne se alle gymnaster til fælles udmars. Og her får alle aktive gymnaster også medaljer. Og hvis der skulle være en enkelt instruktørgave, så er det også her, man har mulighed for at give den. I løbet af eftermiddagen er der mulighed for at købe kaffe og kage oppe i cafeteriet, og der er gratis saft og frugt til alle gymnaster. Da der så er et kursus op på øverste etage, kan vi ikke være deroppe i dag, så I må mase jer lidt sammen nede i cafeteriet. Men det gør jo bare, at I er nødt til at skynde jer hernede og se noget gymnastik igen, så der er plads til nogle nye deroppe. Det gør også, at vi er nødt til at tage billederne hernede i år, så det foregår hernede på væggen hernede. Det er Sandra, hvor er det henne? Derovre, der tager billederne. Hun vil nemlig rigtig gerne øve sig, fordi hun godt kunne tænke sig at blive fotograf. Og hun kunne rigtig godt tænke sig at få lov at bruge de billeder, hun tager på hendes egen hjemmeside. Og vi vil selvfølgelig også gerne have lov at lægge dem ind på IFN's hjemmeside. Egentlig skal vi have underskrift for jer alle sammen, for vi kan få lov til det. Men vi håber, vi kunne gøre det sådan, at hvis der er nogen, der ikke har lyst til, at deres barn skal på hjemmesiden, så kommer I lige og siger det. Det er helt okay. Og der er selvfølgelig mulighed for at købe billedet, som der plejer at være. Nede ved Kirsten og Bettina er der kuverter, man kan udfylde. Så kommer det med posten på et tidspunkt. Skulle der nu sidde en enkelt eller to af jer voksne blandt publikum, som bare drømmer om at blive gymnastikinstruktør, måske har været det tidligere, så kunne vi godt bruge et par nye, kan vi altid. Så er I velkommen til at komme og sige det til mig, eller senere hen finde mit nummer og ringe til mig. Det står inde på hjemmesiden. Så vil jeg gerne gøre lidt reklame for vores Nørhalne-kop, som ligger i Kristi Himmelfartsferien. Rigtig mange af jer hjælper garanteret allerede, men skulle der sidde nogen med små børn, som ikke har boet her så længe, så er det et kæmpe fodboldstævne, vi har, hvor næsten hele byen hjælper til. Er der nogen, der ikke hjælper til og gerne vil, så kan I også altid kontakte mig, så kan vi finde en plads. Og man behøver ikke at hjælpe under hele stævnet, man kan sagtens bare hjælpe et par timer. Det hele, det gør, at det lykkes. Lige en sidste ting, inden vi skal til det der sjove med eller gymnastik, så vil vi gerne, hvis forældrene hjælper med at sørge for, at børnene ikke er over på redskaberne under opvisningen.
Skulle I få brug for noget hjælp i løbet af dagen, et eller andet I bliver i tvivl om, så alle os i de grønne trøjer kan I altid henvende jer til, så skal vi prøve at hjælpe jer så godt vi kan. Men velkommen endnu en gang. Jeg håber, vi får en rigtig god dag sammen. Açúcar y tú no sé.